hormonsystemet med hensyn til hypothalamus. Hypothalamus styrer den overordnede hormonproduktion ud fra tilbagemeldinger, det vil sige feedback, fra de underordnede kirtler. Ud fra denne feedback reguleres produktionen af frigørelseshormoner og baglårshormoner. Releasinghormonerne sendes fra hypothalamus til hypofysen gennem hypofysens portårsystem. Baglobshormonerne transporteres gennem nerveceludløbere til hypofysens baglob. Med hensyn til hypofysen. Hypofysen producerer 6 forlobshormoner og frigør 2 baglobshormoner. Hypofysen er overordnet kirtel for følgende endokrine kirtler. Binyre, skjoldbruskkirtel, kønskirtlerne. Hormonerne transporteres fra hypofysen rundt i kroppen gennem blodbanerne. Med hensyn til pinealkirtlen. Pinealkirtlen producerer melatonin, som hæmmer kønskirtlernes funktion. Den producerer mest i mørke og aftager, når pinealkirtlen via øjets nethinde og sympatiske nervesystem påvirkes af lys. Melatonin sænker kønsmodningen og mindsker pigmentmangel. Pinealkirtlen har en vigtig funktion i immunforsvaret, og lysbehandling af kirtlen kan modvirke depression. Med hensyn til skjoldbruskkirtlen. Skjoldbruskkirtlen producerer 2 hormoner, som regulerer kroppens stofskifte. Myxodem er en underaktivitet i skjoldbruskkirtlens hormonproduktion, mens Basedow's syndrom er overaktivitet i kirtlen. Med hensyn til biskjoldbruskkirtlerne. Biskjoldbruskkirtlerne producerer parathyroidehormon, som regulerer kalkbalancen i organismen. Ved overproduktion af hormonet frigøres for meget kalk til blodet. Skelettet afkalkes, og der opstår tendens til nyresten og svigtende nyrefunktion. Ved underproduktion af hormonet kan der fremkomme muskelkramper i hænder og fødder, som kan udvikle sig til livstruende kramper. Med hensyn til thymus, det vil sige brislen. Thymus frigør hormonet thymosin, som har til opgave at stimulere T-lymfocytterne, hvormed thymus er med til at påvirke organismens immunsystem. Med hensyn til binyrerne. I binyrerne produceres adrenalin, noradrenalin, kortisol, aldosteron og kønshormoner. Adrenalin og noradrenalin er korttidsstresshormoner, der klargør kroppen til kamp, flugt med videre. De påvirker hjertet til at pumpe hurtigere og hårdere. Kortisol er derimod et langtidsstresshormon, der hjælper kroppen til blandt andet at pumpe hurtigere, og det hjælper kroppen til at opretholde forsyningen af næringsstoffer. Aldosterons funktion er at øge genoptagelsen af natrium i blodet, hvilket indirekte giver et øget vandindhold i blodet. Binyrernes produktion af kønshormoner styrer den sekundære kønskarakter. Med hensyn til bugspytkirtlen pankreas. Bugspytkirtlens endokrine funktion er at producere insulin og glukagon, som henholdsvis sænker og hæver blodsukkeret. Med hensyn til æggestokke og testikler. I æggestokkene og testiklerne dannes kønshormonerne. I æggestokkenes produceres således østrogen og progesteron, mens der i testiklerne produceres testosteron. Med hensyn til livmoder og æggeleder. I æggelederen transporteres ægget fra æggestokken til livmoderen, hvorfra det skylles ud med menstruationsblodet, hvis der ikke forinden har fundet befrugtning sted. Ved befrugtning sætter ægget sig fast i livmoderen, hvor fosteret udvikles. Med hensyn til sædstreng og prostata. Sædstrengene er fortsættelser af bitestiklernes gange, men er betydeligt større og mere muskuløse end disse. Sædstrengen fører mod mandens urinrør, hvortil sæden tømmes under udløsningen. Sædstrengen passerer igennem prostata, hvor sædstrengen modtager prostatasekret, der udgør 30% af sædens volume. Hormonsystemet holistisk set. Ordet hormon betyder på græsk at sætte i gang.
Hormonsystemet er kroppens budbringer, som bærer et signal fra en del af organismen til en anden. Hormonet passer som en nøgle i en lås til receptorer, som de hæfter sig til med budskabet. Pinealkirtlen benævnes ofte koglekirtlen, ganske enkelt fordi den ligner en lille grankogle. I dag arbejdes der også i det etablerede system med at sætte speciel lysbehandling på pinealkirtlen ved depression med fine resultater. Holistisk kaldes pinealkirtlen for det tredje øje. En god kontakt til pandecentret giver en god fornemmelse af, hvilken retning man skal tage i livet. Intuitionen fører en på rette vej, og sindet vil være let. Man er vågen, har en aktiv forstand og åndelige evner. Skjoldbruskkirtlen kaldes også for den tredje æggestok, da behandling på denne zone har en meget gunstig indvirkning på æggestokkene. Binyrerne virker som kortisolindsprøjtning på kroppen, når du arbejder på dem. Binyrerne regulerer for hele kropsfunktionen både ved korttids- og langtidsstresshormon. Binyrestress kan tydeligt aflæses som mørke blå render eller plamage under øjnene. Bugspytkirtlen står for livets sødme, så personer, der ikke får kærlighed og omsorg og nærvær, kan få ubalance i bugspytkirtlen. Æggestokke, æggeledere og livmoder er reproduktionsorganerne. Det er kvindeligheden, der sidder der. Når der ses på barnløshed, kan det skyldes, at kvinden har svært ved livet, og dermed også at give livet videre på det ubevidste plan. Testiklerne, sædstreng og prostata er mandrapskræften. Ved stress og krise i livet tabes mandrapskræften, hvilket kan manifestere sig fysisk ved dårlig sædkvalitet.